på jer. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbassen i min kanal. Velkommen til. Det er fredag for mig. Håber, du har haft en god weekend. Jeg håber, så sus, du har haft en god weekend. Og hvis du ikke har det, så er der en lige om 5 dage. Det går nok. Og ellers så må du... Det ved jeg ikke. Hvis du ikke har en kæreste, så kan du selvfølgelig ikke tabe hendes booty. Jamen, det ved jeg ikke. Gå ud og spille noget bold eller sådan eller andet. Altså. Så jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige udover. Hvis du ikke har haft sådan en, så er der en næste weekend. Så må du tage ud og drikke der, eller fest, eller fejre, eller fyre den, eller fyre den af, give den gas. Et eller andet, ikke også? Men for mit vedkommende, så er det fredag, og weekenden venter lige rundt om hjørnet. Jepper. Min datter, hun skal tyres til Hobros og Molti, og så i dag, der skal jeg til lægehuset. Så må vi se, om jeg kan finde ud af det. Fordi det gik jo overhovedet ikke som planlagt. Sådan noget bølle mis. Hvor er det lækker kæreste, wuff? Lækker mig, der er lækker. Fik lige test på bifugl. Det er sådan noget, hun trænger til, siger hun. Hvordan fanden er dit klæde derinde, det ligger din bumse? Det var meningen, du skulle ligge ovenpå, det skulle ikke krølle over i hjørnet. Hunden, mand. Hunden. Vi ses i Hobro. Jeg er ikke sur. Sur som en citron. Nej, jeg kan ikke så godt høre dig. Sur som en citron. Nej, du gør ikke høre mig. Du har prøvet at høre mig, så kan man ikke sur høre mig. Sur som en citron. Hvordan er du lige om mig? Nej, det er ikke noget, jeg har sagt. Det er noget, nej, du har sagt. Jeg har skruet det ned på laveste, for jeg stadig kan snakke med dig. Men tager jeg ned, så hun bare sur. Jamen, hun er bare sur, når hun prøver at høre hende. Altså, gider hun bare ikke være sammen med os andre. Så lukker hun bare verden udenfor, så hun bare mega ond, lille pige. Nej. Jo. Altså. Ja, du er mega ond, lille pige, når du gør det der. Jeg tager chancen og siger, gul bil! Det var den, der kørte forbi der. Nej, den, der holder ned i bunden dernede. Den, der holder ned i bunden dernede, den er gul, eller også så er den måske grøn. Det er jeg lidt i tvivl om. Skal vi lige have en gul mere? Nej, det man må ikke slå, Flækker. Far, jeg må ikke hoppe med benet, så det må ikke. Det var godt. Kan jeg have en god dag? Jamen, det var godt. Det var bedre at høre. Det er min baby. Og min lille bitte baby, den er altid utilfreds. På den her lige, når den får noget, så er den altid glad. Kan du have en god dag, skal jeg? Hej på dig! God dag! Ses vi i aften, eller hvad? Eller bliver du oppe i ålderen og... Resten af livet, eller hvad? Nå, det får jeg vide senere så, eller hvad? Hva? Får jeg det at vide senere så? Okay. Så finder vi ud af, om vi skal lave aftensmad, eller ej, aftensmad. Ja, så ved en ting med den barn der. Det er det, jeg har sagt til jer. Det er utilregneligt, det barn der. Det er faktisk lidt uhyggeligt engang, at det kan være så utilregneligt. Vi ses over i bussen. Åh, det kunne være fedt. Det kunne være så fedt, hvis jeg kunne lade være med at gabe, hver gang jeg optog en video. Det kunne være så fedt. Og blæret på en og samme gang. Godmorgen. Vi er ude i bussen. Vi er lige landet, Så jeg lige kiggede på nummerpladen og tænkte, det var egentlig rimelig fedt. Men så synes jeg måske ikke, det var så fedt alligevel. Første skolebarn. Vi kører ud efter den nu, og så er det ellers bare... Jeg er spændt på at se, hvor meget jeg har ødelagt for Überfyrsten ved at så sige, at jeg skal til lægen kl. 14.30. Ja. Men hun foreslog en tid, der hed 14.45 i stedet for, at den vil bare være endnu mere... fjollet. Fordi så når jeg nærmest ikke mine skolebørn, og det er som regel dem, han gerne vil have, vi prøver at se, om vi ikke lige kan nå. Så jeg har lige måske fået lov til at køre mine pensionister. Spørgsmålet, om jeg kan komme fra Terndrup til Haverslev på en halv time. Det ved jeg ikke. Det er spændende. Det kan godt være Überfyrsten og sige, nej, du venter bare, eller hvad ved jeg. Så hvis du havde blinket noget før, så kunne jeg køre ud, ikke også? I stedet for at sidde og vente på dig, din bums, man gimpe. Jeg kører ud for en anden i stedet for. Jeg er faktisk lidt ligeglad med, for jeg er fløjen. Det er Mercedes! Og den vil bare noget, dog. Det kan jeg godt sige, den vil bare noget. Mercedes! Den ligger allerede på 50, du. Det er godt. Det er ligesom det skal være. Kan du gå den over der? Nej. Hvorfor stopper du så? Kæft, du er mærkelig, mamma. Okay. Så har man enten plan om at cykle hurtigt, eller også så cykler man hurtigt. Det var en knallerthjelm på en cyklist, eller også så ens hoved var meget skrøbelig. Ja, det er jo ikke til. Jeg kører ud efter skolebarnen der, og så får vi startet op. Og så ses vi imellem skoletur og pensionist.
Nu ved jeg ikke, om det her er en dum idé op over en bakketop, men vi tager en chance. Jeg har samlet skoleunge op, og jeg har også sat dem af. Og så havde jeg en afmelding. To afmeldinger på eftermiddagen, faktisk. Første skolebarn og næsten det sidste skolebarn. Så der er i dag, får jeg lidt tidligere fri, end hvad jeg normalt ville. Det er ikke meget, men det alt har ret. Alt har lov til at være der, og så er vi, jo, hold da. Den kører jo på strøm. Den havde lavet vist alt muligt andet. Lidt ligesom mig og dig, man. Vi laver alt muligt andet sammen. Ja, det er noget crazy noget. Det er noget crazy noget. Der er en Muko-vogn langt ude i horisonten nu. Hvad skal det sige, Brian? Jamen, det er en traktor, der kører med sådan en af de der, hvor der kan være en 5-10 køer i, eller sådan noget. Så når han kører ud på marken, så vælter det ud med køer ud af sådan en. Så er det Muko ud over det hele. Og den bil lige bagved mig, den har jeg ikke helt forstået det der med at kigge fremad endnu. Så den tænker, at kør op i numsebom, så kan det være, han skynder sig. Jeg kan ikke skynde mig mere, end hvad den traktor den gør alligevel. Men jeg er på vej ud til mine pensionister. Der har jeg også en afmelding, og det er den første gamle kuden, jeg plejer at samle op. Vi skal direkte over til Herren på jul, og så... Ja, I har nok ikke hørt om dem før, men jeg har også lidt forskelligt der i. To rollatortøser. Jo, det har jeg. I hørte om rollatorbanden. Det har jeg. Jeg kan egentlig godt huske nogle ting. Rollatorbanden har jeg hørt om. Det var dengang, da han ikke var med her i vinters. Se. Nå nej, det kan I ikke se. Men se der, Muko. Dyretransport. Og den blinker til den tid. Det var dejligt. Men den kommer så også til at slå gevaldigt ud. Der er måske ingen Muko i. Man skal bruge hele pladsen, du søster Lavka. De er så lange, dem der. De er så godt nok. Og især når man skal ned ad sådan en lille vej der. Det ved jeg ikke, om I nåede at se. Den var der i hvert fald. Vi ses, når jeg har afleveret pensionister, så skal vi over tanke. Jeg sagde til mig selv, det kunne være rart med en dag uden gab, men det så åbenbart ikke lykkes. Ikke nu. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg går jo i seng klokken... vi forsøgte at ramme klokken 9 i går, men det gik ikke så godt. Jeg tror, den blev 9:30. Der var også noget med noget transformer. Den film, vi gerne have set færdig, men det kunne vi ikke. Fordi jeg kunne bare se dem lidt ved med at trække ud. Så jeg tænkte med. Så er det sengtid. Nu er det ikke noget. Nej, sengtid. Jeg henter pensionister. Vi ses, når der skal tankes. Eller vi ses mellem pensionisterne og tanken. Det er tungen at... Hold nu kæft med det der, Brian. Jamen, det er rigtigt. Det er sgu tanken, der tæller. Og det er altså ikke, hvis du står med en tom tank. Vel, så er det ikke rigtigt, det du siger. Nej, det er også rigtigt. Nu er jeg skis med godt. Nu er jeg spændt på at se, om vi skal køre en herre igen her direkte fra Suldrup og så over til... Totalt lokal over hos mig. Fordi at det skulle vi jo. Var det ikke sidste fredag? Det tror jeg, det var. Eller var det mandag? Nej, det var fredags. Så vi tjekker lige op. Sådan der. Der står så... Kører til hjemmezone. Det var ikke, fordi det var noget, vi skulle i dag. Så kører vi over tanken. Der mangler to streger. Der mangler to streger på dieselholderen hernede. Det er ikke møg diesel, men lidt har også ret. Så ved jeg, at jeg ikke løber tør sådan midt i det hele. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide det der med faste rytmer. Så når de smider sådan en tur ind, som man ikke er vant til, så går det ud over normal rytme, og så er det ikke så godt længere. Så bliver det sådan lidt... Så for satan, så er man nu med målhjul, du, det kan jeg godt sige dig nu. Skal der satan det målsrør op, då, så de ved, hvor langt de har lav i et år. Eller hvor langt de er kommet i et år. Er der ligeglad? Er der ligeglad? Jeg ved ikke rigtigt, om det er 12... Nej, der er ingen 12 børn, så jeg ved ikke rigtigt, om det er pensionisterne, der skal køres hjem, eller om jeg får noget helt andet at køre med, fordi at jeg har fået den der tid klokken 14:30 hos lægen. Jeg ved ikke, om det bipper alt muligt op, fordi jeg havner oppe ude i Terndrup med pensionisterne. Og så er spørgsmålet, om der er noget, der skal køres ude fra Terndrup af, om jeg overhovedet kan nå fra Terndrup og så herover. Anden morfar, hvordan er du kører? Og det er mamma. Okay, undskyld mamma. Jeg er klar, at det var en kvinde, så jeg ikke talte sådan til dig. Så bare hisse mig op. Så var det det. Ej, hun kørte sneglefart, sagt jeg. Altså, ikke fordi man behøver at køre 100, men altså... Hun løber 70, der overhalede hende. Hun så yderligere satte farten op, det ved jeg ikke. Men det finder vi jo ud af. Du gør det så, mand. Skal jeg bruge den information til noget? Nej. Godt. Skal vi klippe det ud? Ja. Okay. Vi ses senere, når der sker et eller andet. Og lad det være en overraskelse for os begge to, for jeg ved det heller ikke. Jeg vil høre noget musik. Vi ses. Apropos musik. Jeg forsøgte at spille en med Selvmord, som hedder En Meter Fra Hinanden, eller et eller andet. Jeg er ikke sikker på, hvad den hedder. Det var lige meget, men... Hvis bare du så var i armene på hinanden, for det her kan ikke vendes, det bliver ikke godt igen. Der forsøgte jeg at spille,
ved at klippe nogle små stykker ud. Så står der godt nok, der er forsøgt at poste. Fjern segment eller behold segment, men den kommer ikke til at påvirke, og du kan ikke tjene på videoen, men du må gerne beholde det. Og så stod der, at materialet må gerne bruges på YouTube. Så havde jeg sådan lidt, hvad skal det betyde? Må jeg godt bruge LOC og Suspects musik, så længe jeg bare gør det på YouTube? Der blev jeg lidt forvirret. Det gjorde jeg faktisk. Der blev jeg faktisk meget forvirret. Fordi jeg synes faktisk også, det er imponerende. Jeg forsøgte at klippe i det musik, men de kunne ikke... Altså, den kunne jeg ikke klippe så meget i stykker, som jeg har gjort med de andre. Fordi jeg gerne vil have selve omkvædet, fordi jeg synes, omkvædet er mega fed. Så det var noget pølse. Og det var lidt træt af. Jeg ved ikke, hvordan jeg kunne have gjort det anderledes. Men når jeg sidder og klipper sådan et 8-9 minutters nummer der i stykker, så er jeg også lidt fascineret over, at det ikke kan blive genkendt på nogle af de der små bidder, jeg har lagt op. Men fordi at jeg nærmest tager hele omkvædet derfra, så ved jeg ikke, om hvis man havde forlænget omkvædet, det vil sige, så havde taget omkvædet og så strukket den ud, ja, sat ned i fart, kunne man måske også have gjort. Det ved jeg ikke. Det kunne man måske godt have gjort. Det tænkte jeg ikke over. Så var noget værst, du ved nok. Det var bare fedt nok, hvis I kunne høre det. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det Selvmord har lavet er rigtig fed musik. Og jeg synes, det er synd, at Selvmord ikke eksisterer. Fordi at der var nogen, der pev lidt over Suspekten. Nå, det var... Så er bare blevet til en pigekor for LOC, altså. Han laver det også. Han har det også. Ej, jeg forstår simpelthen ikke mennesker engang, men det gør jeg bare ikke. Få et los i løgposen, mand. Og så prøv at sætte jer ned og lytte til nogen Suspekts gamle nummer. Og så sådan tager jeg selv i betragtning, ikke? Jeg synes, det er med det fed musik, de har lavet. Det er rigtig fedt. Jeg tænker ikke over, hvem der er hvem, og hvem der er hvad, og hvem der hvorfor synger hvad, og så videre. Jeg lytter til musikken og teksten, og det, de har lavet sammen. Ej, det er fedt, mand. Også bare de rim, de er kommet med. Ej, jeg synes simpelthen, det er så synd, at folk er... Ti stille, mand. Klaphat. Vi ses senere. Find ud af, hvad der sker i løbet af dagen. Det ved jeg ikke. Det bliver spændende. Det bliver så spændende. Det er altså ikke hver dag, man ser en helikopter være så lav gående over E45. Nu kan jeg ikke engang se den lige nu. Men den er derude. Hvad fanden laver den, mand? Nu kan jeg ikke engang vise den. Jeg ved ikke, hvor den laver. Det var sgu da syret. Der var... Hold kæft, der var den sgu. Vi bakker lige. Der er ikke nogen bag os. Den er virkelig lavgående. Den er derovre. Der var nede mellem træerne herovre. Hvad fanden går det ud på? Det ved jeg sgu da heller ikke. Men man bliver sgu da nysgerrig. Især når det er en helikopter, den er så lav. Og så er den nede med bare stor lige pludselig, når den er så tæt på jo. Nå. Jeg er på vej over for at hente mine pensionister, for det fik jeg at vide, det var den sidste tur, jeg skulle tage før mine skolebørn. Så fik Yberfyrsten lige styr på de sidste to, eller de to andre ture imellem de to ture, hvis det giver mening. I alt er der fire ture på mit vognløb, og to af dem kan jeg ikke nå, fordi der har jeg lagt, eller der ligger det der, dims der. Så min pensionister og min skoletur er det sidste, jeg skal tage, og så ligger der så ham derovre fra Hadsundvejen, og så ligger der ham bitte på hjul. Så det er sådan set det, der ligger. Men det er sådan bare mystisk ud, det med det helikopterværk der. Det var jeg sådan lidt, jeg har aldrig set noget være så lavgående før. Så jeg kan vide, om den er ved at øve sig i at sætte folk af, eller what the bep. Eller ud og jage nogen ude på E45. Total militær style der. Så er der bare ud med Gatling Gun. Det er de mærkværdigste ting, man ser, når man er ude at køre. For dem der er det sikkert helt normalt. Men for mig der er det bare ikke normalt. For mig der er det sådan total crazy. Vi ses, når jeg er på vej over til lægehuset. Blink kan du heller ikke. Okay. Men det er fordi, det er en kvinde, der kører. Ja, okay. Ja, det skulle jeg have sagt mig selv. Det kan kun gå galt. Ej, jeg vil sige, kvinder er faktisk rigtig gode bilister. Det er de faktisk. Mange af dem, de er bare mega meget alt for forsigtige. Så sådan nogen som os mænd går hen og får, og især unge gutter, de går hen og får sådan en hjerneblødning over det. Men ellers er kvinder faktisk rigtig gode bilister. Mange af dem. Ikke alle. Fordi de har en eller anden tålmodighed, vi mænd ikke har. Men der er også for forsigtige. Altså, kan du overholde hastighederne og dine vigepligter og dine signaler, såsom blinklys? Så varmer du mit hjerte. Hvis ikke, så får du en tæsk, og nu er tæsk på din kindebasser med en ordentlig bognstang. For ikke at sige noget, jeg vandt eller har sagt før. Den har jeg også sagt før, men den er ikke så pervers, som den anden har tænkt på. Ja, jeg henter pensionister. Hvis jeg da bare bedre havde kunne huske mit vognløb.
om fredagen, så havde jeg lagt det anderledes. Så havde jeg lagt det imellem de her to, og lidt bedre, end hvad jeg har gjort. Fordi lige nu der er 13, der er klokken 13.05. Havde jeg så lagt det klokken 14 eller et eller andet, så havde jeg haft mere tid. Men igen, altså jeg kan heller ikke selv bestemme alle tiderne. Der er jo ligesom grænser for, hvor meget... grænser for... jeg tror bare, det hedder... De andre tider kunne også være booket i forvejen. Det ved vi ikke noget. Det spurgte jeg ikke ind til. Nej. Så nu er jeg på vej fra Terndrup til Havre... Havres... Hader Hav... Derovre. Så lukker jeg lige ud af den der. Så jeg ikke laver ramageant og blad ind nu. Det gider jeg simpelthen ikke. Jeg gider ikke blive med at holde der, mand. Sæt farten ned i din bums, mand. Du er inde i en byzone. Jeg kører over til mit lægehus, så må vi se, hvordan det går derovre. Og så er jeg spændt på at høre, om jeg har mulighed for at få min medicin i morgen. Maestro, musik, tak. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Så jeg er ude at køre igen, og jeg er på vej over til Skørping Skole for at hente mine børn klokken 3. Jeg har fået tiden til at gå med at få lidt i skruten. Og så har jeg bare ventet. Jeg er så på vej over for hende mine Skørping skolebørn, og jeg er på tæt på weekenden, så det er jo egentlig lidt lækkert, når man lige får sådan noget også. Hvis man kan lide det. Hvis man ikke kan lide det, så er det noget puls. Men jeg kører i hvert fald over til Skørping og henter de børn, jeg har derovre, og jeg tror kun, jeg har 4 børn. Og det er også igen i hver sin ende af ruten. På nær lige sidste skolepigebarn. Så det vil sige, at jeg kan spare måske en 10 minutter i kvarter eller sådan noget. Så jeg kan i princippet få tidlig fri i dag. Det er da heller ikke noget galt. Bare en gang imellem om fredag, men man er gerne lidt tidlig fri. Ikke meget, men bare lidt sådan, lige du ved, til husby. Men jeg er i god tid, så det er ikke forfærdeligt. Det kunne vel være. Men det, jeg skal der ind og bruge tiden ind i lægehuset. Jo, ind i lægehuset. Kommer ind, scanner mit kort. Var lidt i tvivl om, hvad jeg egentlig skulle, fordi har de mine papirer? Har de mit... Men det, jeg bare scanner mit kort, det er så fint. Så pop. Grøn skærm. Du har en aftale 14.30. De var så godt nok 6 minutter forsinket, men det var okay. Det var ikke verden, jo. Så kom jeg ind til hende, så siger jeg, ja, det drejer sig om. Jeg kunne hurtigt ikke finde ord for det. Jeg prøvede med min læges navn og sige, at han, og så ind på den der applikation der, jeg skal bare have noget medicin, det er det, jeg skal. det kunne godt, ja. Jeg har til på søndag, så jeg kan godt klare mig, men jeg kunne være enormt glad og taknemmelig, hvis det kunne lade sig gøre. Og så sagde hun kan kun udlevere 2 pakker, da det ikke er min egen læge. Så siger det system der, det er ved at kaste op over det. Så det er øvbøv. Jeg har kun fået 2 pakker, det var lige en måned, så ellers så skal jeg afsted igen. Og bliver min Uber-fyrs bare rigtig glad. Men jeg går da snart ud fra, at jeg får min egen læge, og så er det skislået, og så skal vi finde ud af en handlingsplan, så pænt som hun sagde det. Ja, så skal vi have fundet ud af en handlingsplan. Så skal I fællesskab have fundet ud af en handlingsplan derfra. Handlingsplanen er bare, at jeg skal have min medicin, det er alt, hvad der er behov for at vide. Pung ud for satan kvindemenneske. Ja, sådan skulle det bare lyde. Ikke alt andet pace. Bare ui, for helvede. Giv mig strish i min stortunnel. Jeg smutter over på Skørping Skole, hen med skolebørn, så ses vi efterfølgende, når jeg har sat dem af igen. Så vil jeg lige høre noget musik, inden det nummer her, det slutter. Og det er det nemlig på vej til at gøre. Yep, den tager jeg lige på toppen af. Den er nemlig god, den nummer. Er det jo sådan, at den rigtige musik og den rigtige ly, og når anlægget det bare spiller, så kører bussen bare bære. Velkommen til bussen. Brian han er på vej hjem over. Jeg har samlet børn op. Jeg havde 3 styk, og jeg har sat børn af. 3 styk. Der var en, der havde glemt at fortælle mig, og det gør den egentlig aldrig. Det er den der ikke siger hallo, eller goddag, eller godhøj, eller godmorgen, eller goddag, eller noget som helst overhovedet. Den stiger bare ind, sætter sig og smider sin møgbeskidte fødder op på en af stolen nede bagved. Og jeg bliver så irriteret på sådan barn. Den har ingen respekt, den har ingen pli, den har ikke en ski. Og den burde bare have et nakkeskud, mand. Ligesom sådan en hyphest der fejler et eller andet, ikke mand?
sky lort. Nu må du altså ikke sige sådan noget. Barn har brug for... Yes, Max, man. Det har brug for ordentlig opdragelse, det er hvad det har. En hård hånd. Det skulle godt være vold avler vold, men det virker. Børn, der slår og spytter på læger i dag, hvad fanden er det for noget? Du skulle bare lige tænke over det én gang, dengang jeg var knægt. Og da min far havde en dreng, turde man slet ikke engang tænke tanken. Så fik du med, hvad var den hed? Gabestokken, det hedder den, ikke? Prylestokken, stokken, du ved. Pegepinden. Åh, hvad hed den? Den havde et navn. Det var ikke bare pegepind, men det var nok den, de slog med. Spanskrøret. Der var den. Spanskrøret. Ja, lige præcis. Det kunne nemlig flex. Det kan en pegepind, ikke? Og sådan virkelig komme om og så lige svirp, hvis den ramte rigtigt. Åh, ja. Det var de gode gamle dage, hvor børn lige må få tisk. Men i dag, der skal vi bare finde os i hvad som helst. Og forsøger vi at sige noget til dem, og rører vi ved dem, så kan vi nærmest komme i en retssag og alt muligt andet. Pisse mig. Men de må gerne slå og sparke ud efter os og spytte på os og alt muligt andet. Det må de gerne. Det er okay, for de børn. Spytter på mig, spytter på dig. Slår du på mig, så sparker dig. Tager nogle knive, så tager en pistol. Sky eller hvad? Ej, jeg bliver sgu frustreret. Det er ikke sikkert, det er rigtigt, det jeg siger. Men jeg bliver bare frustreret oven i bæren. Sådan er det, altså. Det kan vi ikke gå om på. Kan vi ikke gå om på? Godt. Jeg vil ønske dig en rigtig, rigtig god mandag. Og håber, du har haft en knaldhamrende god weekend. Mit navn er Brian, og det her det var den danske brumbas. Jeg er på vej hjem, og jeg skal bare have weekend, og så streamer jeg, og vi ser, og yes. Så håber jeg, det går godt, og så kan vi snakke om det på tirsdag. Woo! Det må det vel være. For du får den her mandag. Jeg ønsker dig en rigtig god weekend. Mit navn er Brian. Og det her det var den danske brumbas. Hold den flyvende, til vi ses igen. Og det er jo så i morgen. Det er totalt bizarre. Det med ugen der, den er lidt, det er lidt mærkelig. Jo, det er lidt mærkelig, jo, det er lidt mærkelig. Og ingen time i bordet. Ingen time i bordet. Hvad er det, ingen time i bordet?